Patomak med fra Trine Patomak fra Enhedslisten og Ulrik Pram, der er seniorforsker ved Dansk Institut for Internationale Studier med. Men for i denne omgang, Sten Kjærgaard, tak fordi du var med. Selv tak. Så er vi tilbage på den anden side af et nyhedsoverblik, hvor vi altså fortsætter med at debattere, hvad skal der ske med Grønland? Donald, hej igen, Pele. Hej, kan I høre mig? Ja, jeg skal lige høre, om du har telefonen helt op til øret. Det har jeg faktisk ikke, når jeg bruger en mikrofon, men er den værre? Ja, det virker faktisk ikke lige så godt. Vil du prøve uden den? Hvad med nu? Jeg kan ikke lige høre nogen forskel. Det var da mærkeligt. Nu er det direkte til telefonen. 2 sekunder. Okay, og du... Jeg prøver lige at gå sådan her. Kan du høre mig nu? Ja, jeg prøver lige at høre. Der er bare ekstremt meget ekko på mig selv, hvis du prøver at skrue ned for den, der hedder return. Yes, det kan du tro. Hvad med nu? Jeg hører lige her. 1, 2, 3, så prøver jeg. Det kan være, at jeg skulle lidt ned for mit input der. Altså, hvordan lyder det nu? Yes. Jamen, det er stadig lidt stemt. Måske input kan komme lidt op, og return kan komme længere ned, uden den kommer helt i bund. Alright. Den er næsten i bunden, nemlig på return. Det kan være. Og du har bare 2 sekunder. op til øret. Nej, jeg gør lige sådan her. Nu skal du se. Nu gør jeg sådan her. Vent. Hvorfor vil den ikke skifte over til den anden? Hvordan er det her? Jeg skal nok lige skrue op først. Nu burde jeg kunne høre det også. Det er meget bedre. Okay. Ja, det er bare i orden. Nou, gaan we kort zien. Nipa uenidsinangida. Radio 4 hut internetik du har naqballaniati una nipa ayurami programmatungat арлаан тоққаллаасаарпу лайви тамаа килликкаллаиннарпаа укатусаасиннаангиннассит тусалиу